morgen. Så skal I sige tak. Lige om lidt, så skal I se en teaterforestilling, der tager en halv time. Og den er lidt smule skør. Så I må rigtig gerne grine, hvis der er noget, I synes, I får lyst til at grine af. Jeg leder faktisk efter Hans. Du har ikke set ham med her i din rengangsmani. Nej, ikke Hans. Hans og Grete Hans. Askepot, Askepot, Askepot. Jeg kan lige spørge hende først. Det er nu nødvendigt. Hun kommer nok helt af sig selv, skal I se. Jeg er meget klog, og derfor spørger, hvordan ved du det? Jeg har da læst historien. Undskyld mig, ser jeg det? Jeg... Ej, velkommen til. Undskyld, jeg er moderlig. Hej. Hey, hvad skal vi have til aftensmad? Jeg tror ikke, jeg ved, hvad I mener. Hvem er sådan hvide? Mig? Nej, nej, jeg er Grete. Hans og Grete. Er du Hans og Grete Grete? Jeg vil være Hans og Grete Grete. Jamen, jeg er Hans og Grete Grete. Jamen, hvis vi nu bare bytter, så forklarer jeg det med at finde Hans, og så får du fri. Okay, så du er for Hans og Grete Grete? Jeg er Hans og Grete Grete. Okay, så du også, den vil jeg gerne have med på det her. Det ved jeg ikke. Så finder du sig ikke bare Hans, og du ved ikke, hvad du skal lægge. Jo. Tak for det. Vi ses. Her. Ses. Hvis du er Hans. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor Hans er henne lige nu. Nå, det er også lige meget. Hvad skal jeg til aftensmad? Det ved jeg sgu da ikke. Er det en anden gældkonkurrence eller sådan noget? Nej, altså. Vi havde sådan set håbet, at du måske kunne, altså, det med aftensmad, er vi jo ikke så gode. Du er jo et kvindemenneske. Ja, og så er det ikke kvindemenneske, ikke sammen? Kvindemenneske, jo, det tror jeg, det er. Godt, hvad skal så jeg spise? Hey, hvor for langt skal jeg komme tilbage? Langt tilbage som hun. Ja, lige lidt længere tilbage. Hvad kunne I bedst lide? Jeg ved ikke, i computerrum. Ja, det er også. Det er også sjovt. Fik I spillet noget Skyrim? Nej. Det ved jeg ikke engang. Altså, Minecraft? Minecraft? Ja. Minecraft. Det er godt det. Vi har det derhjemme, men jeg har ikke spillet det her op. Nå. Men der er altså computer, I kan bare tage en. Ja. Okay. Lad os komme videre. Hej alle sammen. Nu vil vi gerne spille nogle to numre for jer igen. Solid pasta, du var min Grund.
solgt lige fra start. Du var min drømmepige. Og stjernerne var himlen, ingen tvivl, du var min engel. Bare kunne tage tiden med